Det, som Blixen hele tiden taler om, er, at vi mennesker er begavet med et eller andet talent. En pagt. Et helligt. Et magisk løfte. Hvordan finder vi vej i livet? Det går ofte galt. Nogle gange kan vi ikke, fordi vi møder en overmagt, der knuser os. Vi er på Rungsted Lund. I det gamle skriveværelse står en af Gyldendals mest rutinerede redaktører. Vi skal tale om pagten. En pagt, altså det lyder vanvittigt højtideligt, og vi kommer til at tænke på Faust, der indgår en pagt med djævlen osv. Birte Melgaard har gennem hele sit liv studeret Blixen og hendes forfatterskab. Det er jo voldsomt at tale om, at man indgår en pagt med et andet menneske. Vi er dykket ned i arkiverne for at tale om den bog, hvor digteren Thorkild Bjørnvig fortæller om forholdet til Blixen. De møder hinanden i 1948. Det er jo en kvinde, som er oppe i 60'erne, og han er en ganske ung mand på 30. Karen Blixen er på det tidspunkt en berømt forfatter, og hendes to hovedværker, Den afrikanske farm og Syv fantastiske fortællinger, er allerede udkommet i 30'erne. Det gør Blixen ombejlet. Især kommer mænd med interesse for litteratur ofte forbi Rungsted Lund. De her unge mænd, i dem så hun jo en mulighed for at præge dem. Bjørnvig, han var digter, de andre de var mere litterater, men hun kunne godt lide at være en mentor, det vil vi sige i vore dage, men hun var mere end det. Hun ville gerne omgås dem, hun ville gerne intellektuelt stimuleres af dem, men hun mente også, at hun kunne forløse dem. Og i særdeleshed Thorkild Bjørnvig, som jo gerne ville være digter, han var også akademiker, men han ville meget gerne være digter, og der mente hun, at hun kunne føre ham hen til sig selv. Og det bliver et meget voldsomt magtforhold. Altså han får forløsningen, men hun får dominansen. Og det er jo klart, at det er noget, som på et tidspunkt vil slå gnister. Thorkild Bjørnvig og Karen Blixen har et intenst forhold, som han beskriver i Pagten. Et forhold, der også går ud over familielivet. Og hun sagde jo på et tidspunkt til Bjørnvig, at man har ikke barnevogn med til paradis. Og der må vi jo sige, at Bjørnvig han gav sig ind under hendes betingelser. Han flyttede ind her. Han boede her i 3 måneder. Hans kone og hans 3-årige søn sad lige rundt om hjørnet. Han så dem ikke. Hvis jeg var kone, så var jeg da blevet lidt småsur. Men der er jo dem, der mener, at der fra Blixens side måske også var en forelskelse i forhold til Bjørnvig. Og der stod hun og var 64, og han var 32. Og det har jo fra hans side givet ikke været gengældt. Pagten udkommer efter Blixens død. Historien har optaget mange gennem tiden. Også den Oscar-belønnede instruktør Bille August. Jeg har i mange år været fascineret af Karen Blixen og hendes forfatterskab, men også af hendes personlighed, altså Karen Blixen som person. Bille August har været så interesseret i historien, at han nu har lavet en film med Birte Neumann som Karen Blixen. Og til gengæld skal de love, at de altid vil stole på mig. Jeg har altid drømt om en, der kunne vejlede mig. Jeg synes, det, som der står tilbage med Pagten, er jo det, som Blixen hele tiden taler om, og som hun også siger til Bjørnvig, både i romanen eller i erindringsbogen og i vores historiefilm også, er, at vi mennesker er begavet med et eller andet talent. Altså, det bør ikke være kunstnerisk talent, men alle mennesker er begavet med et eller andet, de er særlig gode til. Ikke? Og det er ens opgave her i livet, at dyrke det og forfølge det og blive bedre og bedre til det talent, man har. Og det synes jeg er en stor og smuk ting. Hendes hovedspørgsmål i forfatterskabet, det er jo, hvem er jeg? Det er dette at træde i karakter, vil vi sige med en moderne frase, dette at finde sig selv, som hun sætter fokus på i forfatterskabet. Og det kan være det enkelte individ i forhold til det omgivende samfund, det kan være mand over for kvinde, men i det hele taget, hvordan finder vi vej i livet? Og det går ofte galt. Nogle gange kan vi ikke. Fordi vi møder en overmagt, der knuser os. I Pagten får læserne et unikt indblik i to menneskers liv. Men efter udgivelsen kommer det frem, at der er nuancer til den historie, som Bjørnvig i første omgang skriver om. Han havde lovet Karen Blixen, han ville ikke skrive om hende, så lang tid hun levede. Og hun dør jo så i 62. Og så går der nogle år, inden
10-12 år, inden han udgiver første version af pakten. Og i den første version, der fortæller han, at hun sender ham et brev, hvor der står, at kære magister Bjørnvig, de må meget gerne tjene mig. Og det er en lille bitte smule, hvad vi nu skal kalde det, en forglemmelse eller en tilsnigelse. Fordi så går der jo nogle år, og så er der en antikvarboghandler i København, der finder et brev. Og der er det Bjørnvig, der henvender sig til Karen Blixen og siger, kære Bagnæsse Blixen, jeg har aldrig i mit liv tjent andre, men jeg vil gerne tjene dem, som farer tjente dem i Afrika. Og på det svarer hun, jeg vil gerne have, at de tjener mig. Så det var faktisk ham, der bad hende om at indgå pakten. En pagt? Et helligt. Et magisk løfte. Og sådan en pagt vil jeg tilbyde dem. I Bille Augusts version er pakten tro mod første udgave af bogen. Her er det Karen Blixen, der foreslår Bjørnvig at indgå en pagt. Man er nødt til, når man beslutter sig for at gøre en bog til en film, og især en bog, som er en erindringsbog, som stiller store krav til autenticiteten, er man også nødt til at sige, okay, altså det kan kun blive en fortolkning. Vi ved jo ikke nøjagtigt, hvad der er blevet sagt, ud over det, som Bjørnvig selv beskriver, men hvad der er blevet sagt i de forskellige situationer, i de forskellige rum osv. Så det kan jo alt andet lige kun blive en fortolkning. Og der må man tage sig visse friheder, og også sørge for at gøre det til en historie, der fungerer på filmens præmisser. Uanset hvem, der foreslår pakten, så kommer den til at koste dyrt. Bjørnvigs egen relation til sin kone er så tæret, at han ender med at bryde pakten. Jeg har også en pagt med min kone. Kone? Hvornår har de sidst læst det ord i et værk? Og det er hun ikke ubetinget glad for, og hun forsøger jo at negligere, når han siger, nu må det ophøre. Så lader hun fuldstændig som ingenting. Og på et tidspunkt er han jo stukket af til Kandestederne, hvor han har et sommerhus oppe, og der sidder han oppe, og pludselig så er der sådan en gammel knog, der banker på vinduet, og så står hun udenfor og siger, at hun er rejst op for at spørge, om ikke de lige kan fortsætte. Men han står fast og siger, nej tak, nu kører jeg selv. Hvad sagde de til hende? Jeg sagde sandheden. Sandheden? Ja, de tilhører en anden. Og hvem er det?